Velkommen til havnørdernes hovedstad, Saltvandsakademiet. En sommerskole for børn fra 6 til 9 år, hvor vi uddanner blå agenter. Lyder det interessant? Så se med her. På Saltvandsakademiet bliver I inviteret med om bag kulissen og møder Kattegat-centrets dyrepassere. Og her skal I hjælpe med at tilberede foder til vores dyr. Og en masse andre spændende opgaver, som vi skal løse i akvariet, inden vores gæster ankommer. Og så skal I selvfølgelig være med til at fodre vores dyr. Fra de bundlevende fladfisk til hornfisken, der piler rundt op i overfladen. Og vi skal fodre vores rørbassin og sige hej til sømrokkerne. Og så skal I lære, hvordan at prøve at fodre vores små hajer i vores tropiske hajtank. Så hvis du er eller kender nogle havinteresserede børn, som har lyst til at blive bidt af havet og opleve den fantastiske verden, der gemmer sig under overfladen, så følg linket eller spred budskabet og læs meget mere om Saltvandsakademiet og om, hvordan man tilmelder sig. Jeg håber, vi ses.